Så længe siden vi har været her. Ja, det er komme tilbage. Jeg glæder mig til at komme tilbage, altså. Fuck, det er fedt. Nej, må du se det lige nu til selv. Ja, igen noget sådan. Men husk lige, vi er her for et mål. Ja! Ja! Nå, ikke dig. Ja! Den dag vil komme. Men jeg er så glad for den jord. Mit mål! Du er ikke værdig! Du er ikke værdig! Min bror, du er ikke ærlig. Jeg er langt her, hvad du nogensinde vil blive. Man har ikke den skarpeste kniv i skuffen. Hej gutter. Hej. Oh shit. Ja, det er damerne først. Hov for Ja, selvfølgelig. Jeg kan virkelig bare ikke finde Søren. Det er så irriterende. Har I set Søren? Vi skal sgu da slås. Jeg er faktisk blevet ret sulten. Skal vi godt bare tage en pølse? Vi gik forbi fodboldbrættet før. Skal vi tage en pølse? Ja. Det var fandme lækker. Det var fandme godt, ja, det er virkelig godt. Kæmp, ja, det var det, vi kom fra. Var det mig, der jagtede dig, eller dig, der jagtede mig? Ja, fuck it. Sten, saks, papir. På nu? Ja. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Shit, okay, ja. Så løber du. Er du klar? Vent, nej! Ja, det er virkelig hyggeligt faktisk. Jeg er meget glad for, at jeg blev anvokset. Jeg har virkelig...
bringe følings. Pasta la pizza, bitch. Hvorfor virker det ikke? Det virker ikke. Jeg har også fået årgang 8. Jeg er immun. Luke, jeg er din far. Pis. Du er ikke min far. Jeg hedder ikke engang Luke. Helvede har ikke nok ild til din slags. Hvad er der ikke? Det virker ikke. Fanden har man på nogle one-liners. Din mor. Fuck, det virkede heller ikke. Har du nogle... Sebastian, du burde have noget. Du har altid Du kan noget. ikke presse mig sådan. Fucking demente syg. Det vil ikke virke. Jeg har også fået årgang 8. Du var aldrig en af os. Okay, det synes jeg lige lidt tavligt sagt. Carter skulle da fucking hygge, bro. Hvad snakker du om? Bro, Carter, okay. bro. Prøv at høre her. Carter har udgivet sig for at være... har taget over min business. Jeg som CEO af Phoenix Fuckers. Tak imod det her. Wow, jeg har ikke taget over. Jeg har bare bringt din legacy videre. Bare roligt. Hvor fanden blev den her flammeårgang 9 af overhovedet? Hvad fanden laver du egentlig her? Altså, jeg har lige dræbt Alfred. Du har lige dræbt nogen. Ja, jeg har lige dræbt Alfred. Så du ikke, jeg smider ham med vandet? Okay, hold dig væk fra mig. Hold dig væk fra mig. Kom her, din satans. Han er efter mig. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gemme mig herinde. Nej, hvad gør jeg? Hjælp, en eller anden. Jeg har lige haft en episk duel med kameramanden, og en meget kortere, ikke nær så episk duel med Alfred. Hey, Laurits, det er dig, jeg havde slet ikke set. Jeg får forbinding. Hvorhen? Holy shit! Nej. Nej, det er ikke sådan. Nej. Sådan der. Bliv væk! Shit, fuck. Mit ben! dig. Du er vores sidste håb, Laurits.